skal vi se, om vi kan lave en film til Mabel. Poppy, hun ved, at der er pause, så hun, når der er pause, så er pandelampen ikke tændt, og hun spiser sin mad der på snuflemåtten. Og så har jeg lidt forskellige mad her, vi kan tage af bagefter. Ja. Vi har også lidt ost. Kan du lide det? Se, er der pause nu jo? Der er pause? Ja. Det er så fint. Og så plejer det være sådan, at der... Hun ved, altså det er nu, vi har trænet det her, at man siger, at der er pause. Nu er det pause. Og så kommer hun, og så ved hun, at få mad. Og nu siger jeg, Poppy, ja, nu skal vi arbejde. Ja, men du stadigvæk have en godbid. Kan du spise stadigvæk, eller er du lidt for nervøs? Du kan godt spise. Okay. Ja, her har vi en masse grej, som man kan røre ved poterne med. Og noget saks og noget forskelligt her. Så skal du se. Kommer du herover til mig? Ja. Godt. Au. Kan man se det nu? Hvis jeg løfter den her, kan man så se det? Ja, tror jeg godt, man kan lige flytte den lidt sådan her. Godt. Så skal du se. Jeg arbejder nu. Ja. Må jeg lige kigge på den her pote her? Ja. Godt. Ups. Så gør vi lidt sådan her. Vi rører ved den lidt, ikke også? Ja. God til det. Ja. Se, hvor var du god til det. Ja. Yes. Det er rigtig fint. Og det er som ikke slip, når det støtter, man lige venter til det er stille igen. Så at man ikke belønner, at det hvis hun nu prøver at trække poten til sig. Lige i den her sammenhæng, fordi nu er det tvang. Det er en form for tvang. Godt, jeg prøver lige igen. Godt, dygtig. Og så kan jeg lige... Her kan man faktisk godt... ja, jeg kigger lige på den. Jo, du er så dygtig. Så gør vi sådan her. Ja. Og vi kan også godt klippe her, hvis det var. God til... vent det. Ja. God til det. Sådan der. Så er der pause. Ja. Så er der pause igen. Her, se. Ja, se her. Kan man se noget på filmen nu, tror du? Ja. Kan man vist godt. Man kan måske høre, at hun snufler. Der er en lang pause nu. Godt. God til det. Yes. Så skal vi arbejde lidt igen. Ja. Der er også nogen her. Ja. Der er også her, vi skal arbejde lidt, så du kan få det her mad her. Værsgo. Ja da. Det er til dig. Ja, det er til dig. Også dem her, det er også gode. Det er både lidt kød og ost og sådan noget, jeg ved, hun godt kan lide. Okay, så skal vi arbejde lidt igen. Yes. Så tager vi den anden pote her. Kan I se noget? Ja. Så vi må kigge på den her. Så kan det være, at jeg bare ind og gør. Og snuse lidt til den. Godt. Så er der pause. Ja, hvor var du god til det. Hvad? Ja, hvor var du god til det. Du er god til det. Yes. Så dygtig var du. Ja, så dygtig var du. Ja. Det var bare noget, så noget fnuller fra køkkenet. Noget smukt, godt. Jeg håber, at vi kan bruge den her film til Mabel. Hun slapper i hvert fald af på den måde, at du ved jo nok også fra Mabel, at hun spiser jo ikke, hvis ikke hun har det godt. Og Poppy med det her koncept, der spiser hun, og vi har jo kørt det ind over flere måneder. Men nu, det er først for nylig, der kan klippe negle med det. Ellers så jeg kunne smøre kroppen, eller klippe et træls sted, eller ja. Så.
Jeg håber, det dur. Hej så længe. Skal vi sige hej til Mabel? Ja. Hej Mabel. Ja. Sådan. Hej hej.